Nå. Nu er du lige med mig herinde i København. Det er inde ved Den Sorte Diamant, det Kongelige Bibliotek. Der er i dag Christiansborg rundt. En folkebegivenhed, hvis man har lyst til at svømme i vand. Åben vand. Det er et åben vandstævne, og jeg tænker, at jeg vil give dig en hurtig mulighed for at mærke et fantastisk velorganiseret stævne. Så prøv lige at mærke stemningen sammen med mig. Man kommer ind her, og du ser alle de her hyggelige boder. Så går man herover. Og nu kommer du med mig. Jeg skal nok prøve at gøre det lidt stærkt. Og det er en video, der kommer til at tage et øjeblik. Herover, der registrerer man. Som du kan se. Og lige nu er der så meget lys i skærmen, men jeg faktisk ikke kan se, hvad jeg laver. Men her, der fortæller man med sådan et brev, vi har fået tildelt. Sådan et, eller det her. Der. Kan man se det her? Kan man have en idé om det? Man har sådan et brev, man får på mail, hvor man afleverer sit startnummer, og så kommer man afsted med sådan en pose her, hvor i der ligger en badehætte og en chip, som man skal bruge til de forskellige heat, man bliver sendt afsted i. Vi skal kunne finde deres marker. Herover kan man klæde om. Det vil sige, at det svømmer 500 meter. Og så er der jo rigelig mulighed for at investere i udstyr hos de der forskellige boder, som sender masser af, sælger masser af tøj til lidt reducerede priser til sådan en stævne. Nu hopper du lige med mig videre her. I den der indregistrering, der får man også udleveret en plastikpose med et nummer på, og det nummer, nu er jeg lidt frækker på her, det nummer, det svarer til det nummer, der står på hånden. Og det skal du se på et tidspunkt. Jeg kunne lige tage det. Må jeg lige snakke med jer to? Ja. I er inde for at svømme? Eller har I svømmet? Ja, I har svømmet selvfølgelig. Jeg er ved at lave en video til min hjemmeside, der hedder icewimmer.com. Ja. Og jeg skal lige forklare, når man kommer ind i registreringen, så får man skrevet et nummer på, svarende til det, vi har fået på mail. Ja. Og så får man en plastikpose, og den plastikpose er der også et nummer på. Ja. Ja. Og hvad gør man så? Og så går man ind og klæder op, pakker alle sine ting sammen, og så går man ind i startområdet, og så afleverer man sin plastikpose til en medhjælper derinde, som så sørger for, at den står der, når man kommer op af vandet igen. Og så rykker man ind i det heat, man nu skal svømme i, og så er der en official, der sørger for, at man bliver sparket videre. Det er simpelthen det, jeg skal ud lige at vise på den. Du står med sådan en medalje, den er faktisk main til min, men det er ikke sikkert, at det betyder det samme. Det er ikke en bronze, men den relaterer til hvad? Det er fordi, jeg er første gang, jeg svømmer i år. Ja, og så får man faktisk den farve udleveret, ikke? Jo. Ja, og hvordan synes du om det? Det er meget fint. Ja. Svømmede du bryst, crawl? Mest bryst, fordi at jeg kan ikke rigtig svømme crawl i en våddragt. Nej. Det er lidt svært. Okay, super. Hvordan gik det? Okay, jeg har ikke fået min tid endnu. Okay. Man kan ellers få den tilsendt på sms, lige når man hopper op af vandet. Det havde vi også tilmeldt, men der er sket et eller andet koks, så den er ikke kommet endnu. Hvorfor render du rundt med sådan en fin en her? Det er fordi, det er fjerde gang, jeg svømmer. Fjerde gang. Så når man fjerde gang deltager i Christiansborg rundt i Trygfondens stævne, så får man simpelthen en sølvmedalje. Ja. Jeg er spændt på, om det her det virker, fordi der er så meget modsol. Eller mod. Ja. Nå, vi ser, om det går. Det er godt. Tusind tak for det. Velbekomme. Prøv at se, sikkerheden er i orden. Selvfølgelig. Der er en masse livredder, kystlivredder med ude. Så går man over og registrerer sig. Nej, det har jeg sagt. Så går man over og står her i de heat, man skal ind i. Og lige nu er der åbenbart ikke nogen heat, der skal ind. For ellers vil der stå en masse mennesker bag ved mig med den farve badehat, som nu svarer til det heat, man skal i gang med. Og der er rigtig mange heat. Det var med heat 8. Normalt så vil Leif, som han står henne sidde her og vente på, at nogen skulle komme ind og blive... han er bare interesseret i det her. Nu kan man altså bare gå ind her. Nu prøver jeg ellers at forklare, at du sidder striks derovre og holder øje med os. Nå, men det, du må gerne komme med. Hvordan er det at sidde her? Jamen, det er hyggeligt. Der kommer mange glade mennesker. Og folk, de overholder reglerne. Og... Ej, hvor er det godt. De spørger godt om mig. Der er ingen problemer. Så afleverer man sin taske, eller sin pose. Der kan I se sådan en pose her, med nummer på. Og den bliver sat op respektivt på en af de her hylder.
Og så går man herover. For lidt siden, der sendte Veterans in Motion afsted. De med i nu kan vi jo lige spørge de her. Veterans in Motion. De hvad heat er I? 5. Nummer 5. Heat 5. Hvorfor hedder det heat 5, når man starter med 1-2? Hvorfor er det ikke et af de højere nummer? Hvad tid skal I svømme? Rufus Giffen, han er den fjerde svømmer på stafetten, det vil sige, det er... Ej, nu er jeg lidt forvirret, for jeg synes, at det hedder så 35 eller et eller andet helt, men... Nå, men det er Christian Spor. Det er fordi, den kommer bagefter, når stafetten er færdig, så fortsætter vi. Nå, det er fordi, I hold. Ja. Ved du hvad, det har jeg slet ikke regnet ud. Ej, hvor sjovt. Det vil sige, at det var jeg faktisk ikke klar over. Okay, så I et hold? Nej, jeg er på et hold, og mine fire venner, eller tre venner, står ude. Okay. Og vi har også været vores. Og I har også. Sådan. Held og lykke. Ej, hvor godt. Nå, men så står man ellers her. Og så bliver man kaldt ind, når det er ens tur. Og der kan I se, at badehætterne er forskellige farver, afhængig af, hvilket heat man skal i. Jeg har fået lov til lige at gå ind og lave en lille videofilm til iSwimmer.com. Jeg har svømmet. Nu, og så står man her. Der står man på linje. Og nu kan I se, nu er der et heat. Jeg laver lige en lille videofilm. Nu er der et heat, der er sat afsted. Eller der skal ud. Og det her, det er også muligt, at det er ikke individualister. Må jeg ulejle jer? Ja. Dem, der kommer ud nu, er det hold? Det er hold. Det er stafetten, der er startet nu. Okay. Men så får I en idé om, hvad stafetten går ud på. De svømmer fire mennesker. Fire mennesker helt vejen rundt. Fire mennesker som stafet. Nå, men da vi stod her, så stod vi her som individualister i vores. Så bliver vi bedt om at gå ud over denne her. Og ud, og det vil sige, så registrerer man på den der chip, som man har rundt omkring fodledet, at man går ud og er en del af det. Og så på et tidspunkt, så siger de, at man gerne må hoppe i vandet. Og så kommer alle ned sådan ligesom og rører ved kanten herinde. Og så bliver man ellers sendt i gang. Og så svømmer man 500 meter forbi den bro, under den bro derovre, yderligere 500 meter ned, laver et knæk, kommer til herop til et hjørne derovre, og kommer ud i den der ende, lige præcis når man runder det hjørne derovre, altså lige før glasbygningen, og følger rundt der, det er 1800 meter, og så smutter man lige de sidste smukke 200 meter ind her. Hvis jeg skulle vise ruten, vi går lige tilbage, så skal jeg lige se her, hvordan ruten, for den var faktisk vist herinde. Her var start, og så svømmede man rundt i 500 meter op denne her vej, svarende til 1000, så kommer der en tunnel, eller sådan at man svømmer under en tunnel hernede, sådan små 100 meter, og der var altså noget mørkt, vil jeg sige. Ned her, det regnede ud, det er cirka 1300 meter. Midtvejs 15, 18, og så i mål, som du lige har set. Helt fantastisk. Nu skal lige... Du kan slet ikke få en fornemmelse af, hvor mange mennesker der er, fordi vi faktisk er nået så langt nu, at der ikke er run på, ligesom der var før. Men du kan få en fornemmelse af, hvad det er for noget. Alligevel. Når man kommer op af vandet, så skal man over og svømme ind og op på denne her. Og i det, man skal, eller i det, man kommer forbi den måtte igen, der bliver ens tid registreret, så man skal ikke være alt for langsom der på trapperne, hvis man gerne vil have lige de sidste sekunder med. Og så afleverer man sin chip. Må jeg lige tage et billede af din chip? Ja. Jeg skal lige tage et billede af din chip. Den ser sådan her ud. Ja. Hvordan var det at svømme? Yes, was it good? Where do you come from? Fra Sverige. Ja, var det fint? Ja, det var det. Nice. Congratulations. How many times have you been swimming? Second time. Second time. Okay, så kommer man herop og lægger sin chip.
Den skal af her. Og så får man udleveret sin medalje. Og den medalje, det er jo så svarende til første, anden, tredje gang her. Hvad er kravene for at få guld? Hvis man skal have guld, så skal det nemmeste er, hvis man kommer over for jeres medalje. Okay, så det er kravene 1-3 af bronze. Skulle de komme forbi, så kom lige tilbage og til drenge 4, der står her og giver medalje. Okay. Eller, da I kommer helt ud for området, så giv dem til de to bakker, der står herinde. Og hold øje med, at de ikke kommer fra publikum, som er i deltagerområdet. Så vil vi have afvendt til de to bakker, der står herinde. Kig lige med på, hvordan vi sender dem afsted. Jeg ved godt, det tager lidt tid. Se, nu gør de så bare. Klar, 4, 3, 2, 1. Fantastisk. Jamen, vi ønsker dem lige god tur. Så skal jeg vise dig, hvad der sker, når man kommer op ad vandet de der 2 kilometer senere. Hvor man jo så lige har afleveret sin tip, som vi snakkede om. De fleste svømmer i våddragt. I dag er vandet 20 grader, og der er ingen brandmænd. Så i dag valgte jeg at svømme uden, fordi det var oplagt som sådan en issvømmer som mig. Fordi det er altså ikke issvømningen, når det er 20 grader. Det er jo vildt godt. Så får man en vand. Et æble. Er du dansk? Må jeg spørge dig om noget til en hjemmeside, der handler om issvømning? Og issvømning? Ja. Jeg vil bare spørge dig, du har en bronzemedalje. Hvornår har du startet på det her? Sidste år. Ja. Og du er med for anden gang? Ja. Vil du anbefale det til nogen? Ja. Hvorfor? Det er varmt. Det er en fantastisk oplevelse. Hvorfor? Nu har vi jo så været heldige med vejret, men det gør jo i og for sig, at det hele er en lettere stemning, og man oplever et sammenhold og en folkelighed. Ja, skønt. Ved du, hvor mange der deltager i alt? Nej. Jeg burde vide det, for jeg har læst, men jeg kan ikke huske det, men det er rigtig mange. Det er flere tusind mennesker derinde. Helt vildt. Skal du gøre det igen? Ja da. Svømmer du brystet af Poul? Poul. Har du en tid på den allerede nu? Nej. Det er ikke så vigtigt. For dig er det oplevelsen. Ja, det er det. Fællesskabet. Ja, det er det. Ej, hvor er det godt. Tak. Og du hedder? Lone. Lone, tillykke. Tak. Nå, men så kan man altid sidde her og nyde livet. Få så en lille kop kaffe. Få udleveret sin pose igen. Og det svarer jo til det nummer, man havde på hånden. Og må jeg spørge dig, ved du, hvordan fungerer det? Synes I, det fungerer godt med det her med... Jeg laver en video til min hjemmeside, der hedder icewimmer.com. Okay. Fungerer det godt med at indlevere? Det fungerer super. Vi skal bare have lidt mere plads til bagagen, fordi det ligger lidt i 3 lag nogle gange. Okay. Så det har været lidt tungt for os. Ja. Men det fungerer super. Det fungerer godt. Ja. Er det første gang, du er med som... Nej. Men jeg har stået og holdt øje med svømmerne sidste gang, jeg var med. Ja. Hvor mange er der deltagere? Ved I det? 3.500. Hvorfor kommer I tilbage som official? Det er, fordi vi har børn, der er elite svømmer. Ja. Så det er en del af hele svømmeunionen, at man deltager her og er... Sådan. Sponsorer. Ej, så dejligt. Vores børn skal ud og hoppe i vandet bagefter. Sådan. Jeg bakker jer op 100%. Super. Prøv lige at se nogle glade mennesker. Flotte overkroppe. Så kommer man ud her. Ja, værsgo. Tak. Og her er der så mulighed for, at jeg skal lige vise dig det. Kom over, hvis man har købt sig en madbillet, så kan man hente maden her, købe sig en øl og sodavand og købe sig og få udleveret det, man nu engang har bestilt. Sammen med en startnummer får man også en t-shirt. Den har jeg ikke lige mulighed for at vise dig her. Men nu vil jeg slutte det her interview af med at sige, overvej nu at tage med. Det er en helt vildt fantastisk oplevelse. Jeg kan kun sige, det her, ligesom isvømming, det er guld. Det er fantastisk. Og nu går vi lige ind her til svømmespecialisten. Må jeg have lov til at slutte mit interview af til iSwimmer med at sige tak til jer to skønne mennesker. Fordi I rent faktisk hjalp mig for første gang i mit liv. Havde jeg glemt et par svømmebriller, og I hjalp mig simpelthen bare lige på,
på startlinjen med at få et par nye. Så ja, jeg kan bare jo indbefale svømmespecialisten.dk, swimshop.dk. Tak fordi du kiggede med. Kom med næste år til, til Christiansborg rundt, og så kig med på åben vand svømmer. Fordi der er simpelthen så mange stævner helt alle mulige dejlige steder i Danmark. Tak fordi du kiggede.